Det man skal have højt billede eller bredt billede. Det er noget af en skærm du har på det her. Den ødelægger lige lidt af idyllen. Det er togbanen. Er det tog der? Ja. Det samme så er der nogen der siger noget lige det tog kommer forbi. Hvad siger du? Siger du? Jeg kan ikke høre noget. Pust lidt, Allan. Så, nu ryger ålen. Ej. Jeg rører ikke med den der. Hold nu kæft, tag den. Tag den. Så tag den. Så tag den der. Ej, nu graver den sådan under græsset. Nu får du den ikke op. Jeg rører den ikke. Fy for satan. Kæmper de godt sådan nogle noget, eller? Ja. Jeg tror, det var en giga. Men det er sådan nogle små. Er den god? Du kan se det på ølboblerne. Ja. Jeg får her ved varme øl. Hej! Nej, insektfuld. Pyffer. Det var sådan nogle brasen, jeg drømte om i nat. Det gjorde jeg så. Nu så er din drøm gået i opfyldelse. Ja, for helvede da. Det kan den ikke. Løft. Det kan den ikke. Nej, der er travlt her. Der er langt over 30 kilo. Der. Ja, 10. Ja. Hvor meget kan den veje? 25. 25. Er det ikke bare en brasen fra, eller? Nej. Hvad var det? Det er sådan virkelig godt. Jeg tænkte, vi skal have højeste vægtpokalen ikke for Stig Sø. Nej, og så til et aftenstævn. Ja, det på 3 timer, ja. Det er sgu fedt. Det er Brian. Den har vel sat sig. Det burde den ikke. Nej, den er fin der. Lidt lige, lidt. Det var da okay, Allan. Ja. Det er du. Ja. 2014. Den er ikke meget. Eller 2014, måske. Mellemregning. Okay. Stop det der, Marbe. Filmer du, eller? Ja. Det er meget sjovt, så kan man bare klippe billederne ud. Og der ligger der en giga der. Det kan jeg da. Få den væk, den der. Hvorhen ligger den giga her? Ligger der der? Satan. Nå, det kan vi ikke. Okay nu. Prøv lige at komme den i hen i. Put den lige ned i. Shit, det var